ein Teamkilling, aber ich gehe muss noch was dabei, wie smart. Ich sage, Herr Schwer, wie er fangen. Die haben wirklich gepräsentiert, super. Og Leonard Townsend fra USA, den amerikanske WBO og VM-udfordrer Leonard Townsend er 33 år, og han vejer 68,1 kilo. Han er kommet til Roskilde med en imponerende rekordliste, der lyder på 43 professionelle kampe og kun 6 nederlag. Og 20 af de 36 sejre, de er vundet på knockout. Så mine damer og herrer, giver nu en hånd fra USA, Leonard Townsend. Og Hassan Al, han er 29 år, og han vejer 67 kilo. Hassan har bokset 29 professionelle kampe med sejre i de 25. Tre kampe er bokset uafgjort, og kun et eneste nederlag, det pletter den fornemme rekordliste. Giv ham nu en hånd, mine damer og herrer. EM-udfordreren, the chin of steel, Hassan Al. Og kampen bokses i væltervægt indtil 8 omgange, og kampleder her er Svend Erik Knudsen. Og vi kan konstatere, Søren Søndergaard, at det er sådan lidt forskellige bokser i bygning. Det er en høj ranglet mod lille tæt. Ja, og det er, kan godt blive en spændende konstellation. Så røg der noget lykse i herude. Det var ikke så godt. Så det er lidt skidt for billedet på TV. Det er lidt dunkle herovre i den her side. Hassan er allerede inde med højre og rystet Leonard Townsend. Ah, det var... Og så i tidsmarkedet, så der var ikke nogen, der så det. Ja, det i bogstavelig forstand blev lyset slukket for Leonard Townsend. Og den eksus, der har stoppet ham. Og Hassan Al, der gik vel ikke meget mere end 10 sekunder. Nej, det var en slagserie, og så var det slut. Så er det en bogstavelsestand, må man sige, at lyset er stukket både i hallen og for denne herre her, Leonardo Townsend, der altså kan notere sig fjerde nederlag. Og det er jo egentlig lidt ærgerligt, man ikke ligesom fik lov til at vurdere, hvad han kunne. Ja, det var lidt hurtigt, men altså, det er jo en af de ting, man skal være klar fra start af. Og han gik også og lader stille sig selv ud i tårne helt frivilligt, hvor Hassan Al giver kombination af. Ja, det er det her. Kommer der for en, og her kommer den op overover. Ja, det varmer helt over bag øret, faktisk. Ja, det er selvfølgelig ikke noget behageligt sted for ham. Det føler han godt efter med en venstre. Og hvis vi arbejder på at få lyset i halen, jeg vil kaste på, at vi med en lille lighter i ringen. Ja, så kan vi lige godt tage os en lille pause, indtil vi får lyset tilbage.